YouTube. I dag skal jeg i dag skal jeg smage på noget fra Brugsen i Torp. Jeg har købt sådan nogle her. Så ja, dem vil jeg lige pakke ud nu. Hvis jeg kan. Så ikke ud til dem, vi kan slippe for det her. Det gør vi sådan her. Sådan der. Så man også åbne den på den måde. Jeg tænker bare, at vi smager på... Jeg kan lige det vise det. Her har vi en cola. Her har vi sådan en appelsin, orange-agtig. Og så har vi en lemon til sidst. Så tror jeg bare, vi smager den her først. Bare finde ud af, hvad man gør på det. Nu kan jeg ikke, hvorfor kan jeg ikke få den op? Kom så. Det er fordi, jeg kan have nogle negle, eller hvad? Jeg kan ikke få den op. Så, hvordan gør folk det her? Jamen, jeg har lige åbnet den her lemonade. Sådan er vi nede på den. Jeg tror, det er for en ud. Og de ser sådan ud. Det er meget sjovt. Tester. Den er meget sådan suragtig. Ligesom hvis I smager noget citron eller noget meget surt eller et eller andet. Så vi skal prøve at åbne den her orange. Jeg håber colaen den er bedre, det er derfor jeg gemmer den til sidst. Jeg kan ikke åbne den her, hvorfor kan jeg ikke det? Hvorfor lukker jeg nu den her? Den her. Vi kan den her lige hurtigt hjælpe. Jeg kan åbne den. Så, nu fik vi også åbnet den. Det ser noget rigtig samme ud, sådan samme som så. Okay. Tester. Det sviger på tungen, det gør. Helt vildt. Det er crazy, det her. Der er også sådan her fizzy candy. Fizzy. Eller andet. Den er crazy, den her. Det lukker sådan her. Det sviger på tungen, helt vildt. Jeg synes, den er jo meget nemmere at åbne. Og den ser anderledes ud. Den er sådan lidt mørkere i det. Og der er sur, den er. Puha. Men ja. De folk, der kan lide sådan surt noget og alt det der, så er det helt klart anbefalet. Dem, der ikke kan lide surt, altså bare hold jer fra det. Men fordi jeg lige har lyst til at prøve noget sjovt, så vil jeg lige prøve at putte en masse af dem her i munden. Den er meget løsende. Det vil jeg lige prøve nu. Lige få dem ud. Nu er det kommet 4 ud. Og der røg den hen. Jeg har sådan en lidt konsistens. Jeg vil give den fra 1 til 5, så vil jeg give den... hvor røg den hen? Og det var ikke det, jeg ville sige. Det lå heller ikke under kamera. Hvor er den røg hen? Hvad? Nå.
Jeg finder den vel på et tidspunkt, tror jeg. Men ja, nu har jeg lige 3 af dem her. 3 af de orange, man. Eller dem tager jeg ud. Og så 3 af de blå. 1, 2. Jeg kan ikke finde med. Hvis man slår en bøvstav, så smager det faktisk sodavand. Det smager så faktisk orange sodavand. Ikke hvad det her ud. Og der er 3. 3 af dem. Og så 1, 2. Det er for mange. Kan du så ikke komme derned igen? Og det ser sådan ud. Man kan godt se forskel. Det her, for eksempel cola. Det her, cola ligger vi her. Det her, det der citronagtige noget. Den sidste, det er dem her. Så man kan faktisk godt se forskel. Nu stikker de her. Godt, nu vil jeg putte det her i munden. 1, 2, 3. Gurk. Ej, hurk. Hej. Ens øjnene lugter virkelig. Det er surt. Okay, vi lukker det. Og så... det smager af surhed. Ved det. Altså, og det brænder sådan lidt på tungen. Det stikker sådan lidt. Nå, men ja. Vi siger tak for den gang, og så lægger jeg det noget på YouTube.